Halløj, Danmark Alarmrepublik. I dag har vi noget ekstra krydret drama fra en vis far nattekærne. I har måske hørt om ham. Han er en enorm YouTuber, som lige er kommet op på hele 300 subs. Tidligere i dag lagde han en video ud for at takke de nyfundne subs, da Oscar 9B, en anden meget kendt YouTuber, der har 14 subs, pludselig skrev en hadefuld kommentar på fars video. Man kan virkelig mærke det frembrusende had, Oscar 9B har til far nattekærne. Vi har lige fået ny information om far nattekærne. Han har lige lagt en ny video op på hans kanal, hvor han udtrykker sine følelser vedrørende denne episode. Wow! Man kan virkelig se følelserne, der kommer igennem. Vi ses næste gang, Danmark Alarmrepublik. Nu med hele 4 abonnenter.